Jo! Velkommen til Airsoft Geeks YouTube-kanal. Denne gang der har vi valgt en Haikaba fra TM. En klassiker. Nem at gå til. Alle kender den. Den mest solgte pistol på verdensplan i forhold til Airsoft. De kommer fra Japan. De må kun skyde en Joule i Japan. Derfor kommer de også med plastikslæde. Men det er den mest solgte pistol på markedet, fordi det er den nemmeste at gå til i forhold til, hvis man vil opgradere og have en super fed pistol. Jeg har selv 4. Du kan købe ny slæde, du kan købe ny løb, du kan købe alt til dem. Der findes så mange tredjepartsdele, som du kan kitte den out med. Jamen, lige den farve du vil have. Et helt andet greb. Jeg kender folk, der custom maker greb i alle typer. Jamen, stipling. Sådan noget som, hvor de sidder selv og brænder mærker i. Lige hvad du vil have. Jeg kender folk, der maler. Jeg har selv fået malet den ene i et snowflake tema, og det er bare super fedt. Pistolen i sig selv, jamen de går kun under en Joule, fordi i Japan må de kun skyde en Joule. Derfor bygger de kun tingene til, at det kan holde til en Joule. Så i Danmark må du kun bruge grøn. Altså jeg anbefaler og vil kun sige, at det kan kun holde til grøn gas. Går slæden på et tidspunkt, jamen så bliver du nødt til at opgradere til en aluslæde eller noget tungere. I Danmark har vi en tendens til, at tingene skal opgraderes, men den kan opgraderes fra ende til anden. De fleste de køber sådan en pistol her, og så bygger de simpelthen videre på med det samme. Pistolen i sig selv koster omkring de 1500-1600 kroner. En opgraderingsdel, som jeg selv ikke går ned på, det er hele toppen. Alt bliver opgraderet, hvis jeg selv opgraderer. Jeg tager ny løb, ny slæde, ny hop-up, ny blowback housing. Det giver bare det hele, det helt rigtige spil. Således at du både får short-stroket, så short-stroking vil sige, at du ikke får en så lang vandring, så du kun er hen og hente en kugle, og så er den lukket igen. Der mister man så den normale feature, hvor den ligesom har et slide catch. Når du så er skudt færdig, jamen så skal den også slås. Det har du så ikke med en opgraderet short-stroket Haikaba. Mest solgte pistol på markedet. Super fed, super lækker. Altså, det kan det hele. Jeg sværger til det her frem for en Glock, fordi jeg synes, det er nemmere at arbejde i. Det kommer lidt an på, hvem man er. Nogen vil hellere have en Glock at arbejde i. Jeg vil bare have en Haikaba. Jeg sværger lidt til Haikaberne. Jeg har 4. Det giver lidt sig selv. Jamen, du kan sætte magwell på, du kan skifte din mag release. Den kommer med et magasin, du har muligheden for at sætte railing under med det samme. Nogle de puncher de her, der er sådan nogle tapper, som man kan punche ud, så du kan skrue railing fast. Nogle vælger at punche dem ud med en hammer og en dorn. Jeg selv drimler dem ud, men igen, vi er alle sammen forskellige. Skyder en Joule, plastikslæde, så den går meget sådan snappy i forhold til gassens. Det er en lavere tryk i gas, hvor der er mange her i Danmark, de vil gerne bruge den røde gas. Du smadrer bare pistolen, hvis du bruger rød gas. De fleste opgraderer, det er eller yderløbet, hvis det er, fordi man skal gå let til værks, fordi så har du muligheden for en tracer. Du kan godt vride en tracer, gribe ind i den her. Udover det, jamen, så næste step, det vil altså være en slæde, fordi så har du holdbarheden. Rigtig mange de vælger at køre tunge fjeder, sådan noget som 150 fjeder eller i stedet for standardfjederne. Jeg selv sværger til standard, fordi jeg vil helst have mine ting til at holde længst muligt. Derfor har jeg ikke så meget tryk på. Jeg kører med luft på mine, så jeg kører helt ned omkring 75 psi. Og jeg hører rigtig mange, jamen vi skal op og køre 100 psi. Jeg kører 75 på mine. Det vil jeg også gøre på den her, så jeg ved, at det er det samme, jeg får ud af den hver gang, uden at smadre noget. Normalt, jamen, som jeg siger, med grøn gas, så får du også et super lækkert aftrækker. Det er uden at det er for mig et kick, men du har også bare din pistol meget længere tid, hvis du ikke putter for meget tryk igennem dem. TM, det er the shit i mit hoved. De kan noget. Japansk håndværk. Deres features, jamen det er ikke det helt vilde, udover at det er en Haikaba. De har deres logo på, Tokamarui, og så er det egentlig bare en standard Haikaba 5.1'er. Der findes forskellige længder. Den findes også i en 4.3'er, og den findes også i en 3.8'er, altså en endnu kortere, men jeg mener ikke, Tokamarui laver 3.8'er. Så nogen som VE kunne godt finde på at lave 3.8'er, men TM har lavet i hvert fald 4.3'eren og 5.1'eren. Når jeg nu står og snakker om længder, eller kan man sige, så er det længden på pistolens. Så vil sige, hvis du tager en 4.3'er, jamen, så har du en pistol, der er så lang her. Tager du en 3.8'er, jamen, så er den måske så lang her. Jeg selv sværger til 5.1'eren, fordi inderløbet er lige lidt længere. Du får lidt længere rækkevidde på din pistol, fordi løbet er lidt længere. Altså inderløbet. Man kan lige skimte det her forfra.
Hvis du så snakker om længden på den lidt kortere model, så får du lidt mere snappy pistol. Du får lidt mere den der kontante, det får du så selvfølgelig også ved at short stroke din pistol, men du får lidt mere et kontant kick med 4.3'eren. Så jeg ser også rigtig nogle af mine kammerater, de vælger 4.3'eren, fordi den er bare, har det der lidt mere lækre kick, den er lidt mere kompakt i pistolen, hvor jeg er lidt mere, jamen jeg kan godt lide, den har det der lidt længde, fordi jeg får lidt mere præcision ud af det, og jeg synes, jeg får lidt større pistol i forhold til look, når jeg så endelig opgraderer den. Det er en TM High Capper, og de kan ikke tåle mere tryk på grund af det er en plastikslæde. Du kan høre, den fiser, men den er først fuld nu, fordi det har TM lavet i deres ventiler. De er lavet sådan, at du hører, det kan fise, og det fiser endnu mere, når den så er fuld. Du kan afhjælpe det ved hjælp af en O-ring. TM's High Capper, min favorit. Og igen, jamen de plejer at skyde omkring lige, lad mig gætte, den skyder 0,85, 0,90, 0,89. Det plejer mine også at køre, så de er så pålidelige, så det er 0,86, 0,84, 0,84, 0,86. Jamen, det er en TM, som man kender den. Jeg bruger den selv herinde på banen. Det er ude af boksen, jamen igen, en pistol, der bare er værd at spille med. Der er ikke så meget at sige. Jeg er fan. Men grøn gas, der er det en plastikslæde. Mere gør jeg ikke ud af det. Magasinet bliver selvfølgelig kold, men det er så igen en ting med gas. Man er nødt til at varme magasiner op ved at have dem i lommen eller så videre. Altså, lige nu der er det føles ligesom en karton mælk, når man tager den ud af køleskabet, og sådan skal det ikke føles, hvis du putter ny gas på. Lad dem varme lidt op, så kører de perfekt. Det er derfor, at folk de køber jo typisk ekstra magasiner til at have med ind på banen, hvis man kører med gas eller værke. Jeg kører så selv på luft, og det er jo så bare en adapter, hvor jeg så bruger en M4-magasin i adapteren, hvor den så er koblet op igennem, og jeg har en slange på, og så kører jeg på samme tryk som tilsvarende den grønne gas. Andre kører højere tryk, men så har de opgraderet pistolen til mere. Jeg har selv selvfølgelig opgraderet, kører grøn gas, kører det let i mit. Altså, jeg prøver at forklare til alle, kør så let som muligt, ellers har du din pistol ikke så lang tid, som du vil have, hvis du skåner den. Igen, vedligehold. Udover det, så vil jeg sige, like og subscribe. Elsker jer.